Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en min morgenrutine, så følg med. Det er hende her, der har spurgt, og jeg vil lave en morgenrutine, og så har jeg faktisk også lavet en video, hvor jeg har sagt, at jeg gerne vil, men det er rigtig lang tid siden. Men nu kommer den her. Okay, så når jeg vågner om morgenen, så går jeg ud på badevandet, som står lige nu, og så skal jeg børste mine tænder. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg skal det var en god dag, så det er derfor, at jeg lige vil lave den her video. Okay, så nu har jeg lige børstet mine tænder. Og det her gør jeg ikke hver dag, men her de her dage, der skal jeg skylle min mund med det her til sådan noget mundskyld. Forebygger karies og tandkødsbetændelse. Vi har en anden her i min tand. Eller, er det? Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, men min familie tror, det er sådan et eller andet tandbøl. Så, eller hvad den hedder, tandpils. Nej, jeg ved ikke, hvad det hedder. Men jeg hader det her, men det skal gøres. Så jeg har det her lige bære. Så nu skal jeg gøre det her. Mundskyld, halløj. Mundskyld, halløj. Oh my god. Vi gør det da bare lige igen. 3, 2, 1. Jeg skal lige øjensøv i hele hovedet, men så derfor skal jeg lige putte den her spray på, så det kommer lige sådan. Ej, det kommer i mit hår. Og så putter jeg også lige den her creme på, og prøv at se noget, så er det så rent. Nå, men det var sådan en pumpeagtig, men den kom ikke ud på den her, den kom alle andre steder. Nu går jeg lige igen rundt. Okay, så nu skal jeg til at rige mit hår, og der bruger jeg den her børste. Den er virkelig god, ikke noget reklame. Nu har jeg også rigtig nok hår, så nu skal vi lige... Jeg skal lige vise jer noget. Fordi, prøv at se, hår. Men jeg vil også lige sige noget, fordi den her morgenrutine, den er ikke sådan min rigtige morgenrutine, fordi jeg plejer at gøre det her i weekenderne. I hverdagen der er det mere sådan noget andet. Jeg mangler lige en elastik. Det skal lige siges, den her morgenmad spiser i dag, det er ikke noget, jeg plejer i hverdagen eller sådan noget, men jeg har lidt rester fra lasagne, vi spiste i går. Så jeg spiser lige lidt den, selvom den er kold. Jeg elsker kold lasagne. Yeah. Nu finder jeg lige en gaffel, og så jeg bare, eller jeg spiser. Jeg er færdig, jeg kan ikke spise mere. Hej. Okay, så nu har jeg lavet min morgenrutine i ferien, og I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis jeg skal lave en morgenrutine i hverdagen, og så nu er jeg lige bare